Jeg vil gerne snakke om integration. Og når man differentierer først, så gør man funktionerne mindre, kan man sige. Og det er så omvendt, når man integrerer. Det at integrere, det er processen for at finde en stamfunktion for en funktion. Og hvad er det så, en stamfunktion er? En stamfunktion, det er noget, der hvis man differentierer det, giver det så funktionen lille fx. Og man bruger ligesom store fx for at sige, at det altså, som stamfunktion. Og det er et sted, man ligesom vender tilbage til. Så hvis man har en funktion fx, så kan man differentiere det og gå over for et f-mærke x, men man kan også integrere det, og så kan man få en store fx, og det er en stamfunktion. Og man kan sige, at givet en funktion fx, lille fx, kaldes en anden funktion store fx for en stamfunktion. Og man siger så, at f-mærke, altså store f-mærke x er lige med fx, lille fx. Så derfor differentierer man ligesom fra stamfunktionen for at få den her, og så differentierer man den igen fra den her funktion til at få en f-mærke x. Et eksempel er stamfunktionen er lige med x i tredje plus x i anden. Det er så en stamfunktion for fx er lige med 3x i anden plus 2x. Og for ligesom at teste, at det her det er sandt, så finder man den afledede funktion af fx og kigger på, om det passer med lille fx. Så man differentierer ligesom store fx, og det gør man på den måde, som man differentierer. Det gør man så ved at sige, at 3x i 3 minus 1 plus 2x i 2 minus 1. Og det er ligesom 3x i anden plus 2x i første. Og der har man så fundet ud af, at det er altså ligesom det er det samme som fx, og derfor kan vi konkludere, at det er en stamfunktion for fx. Hvordan finder man så en stamfunktion? Til det kan man bruge integraltabellen, der viser, hvad fx er, hvis man skal finde stamfunktionen til det, eller hvad stamfunktionen skal være. Så hvis man har en x i a, så skal stamfunktionen være 1 over a plus 1 x i a plus 1 plus k, fordi der altid skal være en konstant, hvilket jeg kommer ind på lige om lidt, og hvor a ikke må være minus 1. Og hvis den så er 1 over x, den normale funktion, man skal finde stamfunktionen, så er det stamfunktionen den naturlige logaritme til x plus k, hvor at x så ikke må være mindre end 0. Nej, større end 0. Hvis man har en, der hedder a i x, så skal den være a i x over naturlig logaritme til a plus k. Hvis man har en, der hedder kvadratroden af x, så bliver det til 2 tredjedel x kvadratroden af x plus k. Hvis man så herover har en ex, så er det ex plus k, så den bliver egentlig bare den samme, hvor man bare tilføjer konstanten. Og hvis man har i ax, så bliver det 1 over a, e i ax plus k. Hvis man har den naturlige logaritme til x, så bliver det x gange den naturlige logaritme til x minus x plus k. Og hvis man bare har et a, så bliver det ax plus b. Ja. Så det er den måde, man finder en stamfunktion. Det er, at man har en funktion, og så bruger man den her integraltabel for at finde stamfunktionen til den her, i hvert led af den funktion. Der findes flere stamfunktioner for hver funktion. Hvor at man kan sige, at enhver funktion, der er ligesom enhver funktion på formen, eller der er en påstand, der hedder f2x er lige med x i tredje plus x i anden plus 17. Den vil også være en stamfunktion for fx, som vi kiggede på før. Og for at teste, om det her det er sandt, så finder man ligesom en afledet funktion af store fx, og kigger på, om det passer med fx. Og det gør det så, at hvis man differentierer store fx, så ved man, at fordi at k, den altid bliver 0. Så man skal altid huske, at når man laver en integration, hvis man integrerer, så skal man altid huske, at man skal have k på. Fordi at konstanten der bliver altid fjernet, når man differentierer. Så enhver funktion på formen store fx
er lige med x i tredje plus x i anden plus k vil være stamfunktion for fx, som vi kiggede på før. Så alle funktioner er en stamfunktion fra en anden funktion. Og det er stamfunktioner kan egentlig ligge, hvor de vil. Det er formen af dem, der er vigtige. Og derfor kan man så ændre konstanten. Så hvis man har en grafen for en funktion, eller en stamfunktion, så kan den egentlig ligge, hvor den vil, og så har man en forskellig konstant, der så siger, hvor den ligger henne. De skal bare se ens ud. Så derfor er der rigtig mange, faktisk, hvor man kan sige uendelig mange stamfunktioner for hver funktion, fordi man altid kan ændre konstanten. Man kan så sige, at alle funktioner er en stamfunktion for en anden funktion, hvor man så har den generelle formel store fx er lige med integralet af fx dx. Det er den måde, man skriver det på. Og et eksempel på det er, at hvor man kan sige, at integraltegnet, det er det første, det er det her, det er integraltegnet, så har man et fx, som er integranten, og et dx, som altid skal stå efter fx, og man gør ikke noget ved det. Og store fx, det er det ubestemte integrale af fx. Og vi vil så gerne finde stamfunktionen for fx. Det gøres ved at skrive fx ind i formlen. Og her har vi så et eksempel, hvor vi har en funktion, der så bliver skrevet ind i den her, hvor det så fx er lige med integral af 7x i anden plus 3x dx. Og det er egentlig den generelle formel. Og til sidst så vil jeg lige snakke om integrationsprøven. Og integrationsprøven siger, at f af store fx, altså stamfunktionen, er lige med det ubestemte integral af lille fx, hvis og kun hvis, at den differentierede stamfunktion er lige med funktionen fx. Så derfor vil det så sige, at her store fx er lige med det ubestemte integralet af fx dx kun hvis at f-mærke, altså den differentierede fx, store fx, bliver fx. Og det er egentlig det, man gør for at tjekke, at man har fundet den rigtige stamfunktion. Så det er også det, man kan sige fra starten, at hvis at man kan differentiere stamfunktionen og få funktionen, så kan man sige, at den stamfunktion, man har fundet, det er den korrekte stamfunktion for funktionen. Og det er egentlig det, integrationsprøven siger.